Torsdag den 17. maj var der cirkus i Ishøj. Det var børnehaveklasserne på Gildbroskolen, der havde lavet cirkus til ære for alle forældrene. Leila Munk, hvor lang tid har det taget for at få det her stablet på benene? Det har taget sådan cirka en 3-4 uger. Lidt planlægget lige inden vi begyndte at køre projektet. Ikke? Og så 3 uger med at øve. Hvad har I lavet i de 3 uger så? Jamen der har vi, dels har vi jo skulle børnene finde ud af, hvad de ville være i cirkuset. Og så har vi syet kostymer, og vi har lavet vægte og alle de der remedier, man nu skal bruge til cirkus. I har haft besøg af nogle gøjlere? På gøjlerskolen. Der har været 2 ude i 2 dage, hvor de viste os noget med at jonglere og gå på line og nogle tryllekunstnere og sådan noget. Det kunne de vældig godt lide, ungerne. Det er da meget underholdende med så mange børn, men er det ikke nogen gange hårdt? Det kan det godt være. Jeg er en del larm. Men jeg synes generelt, at det er gået meget godt. Hvor mange har I været om at styre alle dem? Jamen, vi har været omkring 8-9 voksne. Vi har heldigvis haft, det er jo et projekt, der er startet for at få noget samarbejde med alle klubben. Så der har været de voksne medarbejdere for alle klubben også. Hvor mange forskellige ting har I med i de cirkus? Jamen, vi har 2, der præsenterer. Så har vi jonglører, vi har linedanser, stærke mænd, slangetæmmer, klovne. Ja. I har premiere på torsdag for forældre. Jamen, held og lykke med det så. Tak for det.
Karoline, hvad har du været under det cirkus her? Præsentere. Hvad har været det sjoveste ved at lave cirkus? Det ved jeg ikke. I har lavet nogle ting igennem de sidste par uger. I har selv lavet kostymer og sådan nogle forskellige ting. Hvad synes du har været sjovest? Det har været at spille jætter på. Hvem, der kommer nogen og kigger på torsdag. Hvem er det? Alle børnenes forældre.